Det elsker vi jo også, sådan nogle høje borde her. Åh, det er dejligt. Jeg kunne da godt spise sådan en wienerbasse der. En wienerbasse? Skal jeg hjælpe dig med at få den? Ja, du ved, det er det der med korte arme. Det. Ja. Bare der ikke er chokolade på. Sådan der. Yep. Værsgo. Tak skal du have. Og jeg sådan kommer hen nogle steder, offentlige steder og sådan noget. Og så sætter mig ved et bord der. Og så er der god plads. Og det bliver der ved med at være rigtig længe. Lige indtil de ikke kan finde andre steder at sætte sig. Det er jo morgenmaden, du. Og det er selvfølgelig fint nok, men når det er sådan, at hver gang, så begynder man jo at tænke lidt over, hvad nu det? Det er berøringsangst, og så er det den der lidt frygt for det ukendte. Jeg synes bare, det kan godt være sådan lidt sejt en gang imellem, og skal igennem det der og konstatere, sådan er det. Men der er ikke nogen nem løsning på det her problem. Det er det lange, seje træk. Jeg vil sige det meget kort. Slap af. Altså simpelthen at tage det helt roligt. Det smitter ikke. Det er ikke noget med, at du pludselig bliver dværg, bare fordi du kommer til at snakke med mig. Man skal bare opføre sig ligesom man vil opføre sig med enhver anden. Det er jo en person, du henvender dig til. Det er ikke min kørestol, vel? Det er personen herinde, sådan skulle det gerne være.